nedsat straf, så vil du godt sige det. User disconnected from your channel. Nummer hvad? Det er jeg vant til at få, sgu. User joined your channel. Ej, men bare rolig. Jeg er lige flyttet til byen, det gjorde jeg i dag. Så købte jeg sgu lige en Deagle, og så tænkte jeg, skal vi lige tage banken? Det var sgu det. User was moved out of your channel. Der var noget af en tankegang. User joined your channel. Men næste gang kan I så ikke komme 20 eller noget der, når vi er 3. I kom sgu kun 12, gør I ikke? Så hvor mange var I? 17. Det var lige vi har kun hjulpet betjente op, i hvert fald mig og min praktikant. Tag bare over. Hvis du vil begynde med ham her, praktikant. Yes, jeg tager over. Chef. Yes, sir. Du har en Evo her ved mig, som ikke er løst. Bare så du ved det. Har jeg det? Hvor? Nå, du er deroppe? Ja, det ved jeg godt, det er fordi, jeg havde lidt travlt med at komme ud. Jeg har ikke fået en op endnu, så det kan godt være ikke. Husk nu, her praktikant. Efter 3 forsøg, så tager jeg over, okay? Yes, det er ordentligt. Kom lige et plaster på her. Få Peter Plus. Tak. Jeg tror fandme godt, jeg fik mig i benene. User joined your channel. Så selv først. Læg sig i det mest, hvordan har du det her? Ja, det. Ved jeg ikke, jeg er blevet skudt i hovedet af en Desert Eagle, så kan du selv... Men altså, det ser ikke umiddelbart ud, som om du har et skudhold i hovedet. Nej, det er så meget glad for, at jeg ikke har. Er det, har du bare sådan nogle utrolige helinger? Jeg tror, jeg har en pæn hård blodteam, hvis man kan sige sådan. Man skal udskrive nogle pandiler til dig, eller hvad? Jeg kan ikke få noget morfin i stedet for. Øj, hvad skal I store færger? Jeg skød 2 ude ved vejen. Har du noget morfin i tasker? Jeg skal have fundet 4. Jeg kan lige tjekke her. Det ved jeg godt. Ja, der er lidt. Skal jeg give ham det, eller hvad? Hvis du bare lige giver mig en lille pilleglas. Okay, det er ordentligt her. Værsgo. Sæt. Hvad det går med? Skal jeg lige udskrive det til dig? Hvis du lige vil skrive under her. Jeg vil lige være sikker på, at du ikke bare abuser det, og bare gør dig fuldkommen høj i det lort der. Altså, jeg skød en ved bilen, eller ved begge biler. Jeg skød 2 ved begge biler. Og så husk kun at tage 2 om dagen, 1 om aftenen og 1 om morgenen, okay? 5 om dagen, fint, det var jo... Nej, det var ikke det, jeg sagde. Nej, det må du ikke gøre her. Jeg skød 2 ved vejen, og så var der ham den 4. mand, som lige var kom kørende. Men du kommer bare forbi hospitalet, hvis du får det værre, okay? Ja, 2 om dagen. Så godt lige. Lige nøglen din vej. Yeah, boy. Det var fedt nok bare lige komme ud for at dø. Ja. Jeg fattede ikke, hvad du sagde, vi skulle, fordi at, jeg sidder sådan... Ja? Er der mere, vi skal gøre her, eller hvad? 2 sekunder. Felix, er der flere, de skal genopleve? Ja, men der mangler 2, men jeg ved ikke, om de er gået ind i lyset. De er gået ind i lyset, tror jeg. Der mangler 2, men jeg tror, de er døde. Jeg tror, de er gået ind i Jeg kan nemlig ikke se noget på min GPS her, så... Nej, men tusind tak for hjælpen. Ja, men det ved jeg ikke. Du tæller med ud og mister alt det mine ting. Det skal jeg nok. Lige meget. Jeg var sgu også sat i tvivl om, hvad vi skulle, fordi Felix sagde... Også sagde, at vi skulle ud til banken, så sagde vi bare, skulle stoppe lige heroppe. Ja, jeg tænkte også, hvor fanden skulle vi egentlig stoppe med det? Altså, han blev ikke skudt. Og vi gider ikke køre den vej. Så er det bare lige der er fucking bladet. Han skød lige 4 betjente, så kommer du ned og lager plakker. User joined your channel. Vi vandt. Ja. Det var godt. Det er altid rart. Ja. Skal vi bare rydde op og ved bank? Jeg tror, der er ret mange mennesker. Ja. Det tror jeg også. Jeg tror også, der er nogen, der er nede ved en del penge. Ja. Kæft, man. Får der blank på? Det er også 4.
laver du? What the fuck? Men altså, i praktik, eller ikke Skal jeg en pound flop, ikke? Altså, var det Karl eller Larsen der? Det var Larsen, ja. De kalder efter dig i fængsel. Det siger du meget sødt, jeg er så. Nå, lad os fyre. Jeff, har du sagt til en, der kunne spille i fængsel, at de har ret til besøg? Jeg har ikke, nej, jeg er nødt til nogen i dag. Så nej. Okay. Godt. Vi ligger over slet der. Ja. Skal jeg en pound flop, det er en Så sæt, mødte mig den begge så. der ejer. Min er fandme lort her. User was moved out of your channel. User joined your channel. James, jeg har ikke plads til de andre roadblocks, hvis du vil der komme noget til dem bagefter. Jeg vil selvfølgelig give ham lige bange med luk. Kommer nu. Modtaget. Jeg skal ind med her. Du tager min bil, Jonas. Der var over en par, der har med en bil, så... Skal Pound de biler så tage med dig, eller hvad? Hvad? Pound de biler så tage med dig, eller skal du bare tage bil? Ja, det er sådan, du vil. Jeg vil gerne flyve med dig. Det er hyggeligt. Er der en, der indpaunder bilen? Jeg tager din bil med til mig. Hvad siger du? Jeg tror, den er løst. Hvad? Fortoget. Over fortoget. Jeg glemt det. Jeg er indpaunder. Okay. Det er et sygt på sådan godt. Hvad laver han? Hvad laver han? What the fuck? Hvem er det? Bare løs op, så nakker jeg ham. Løs op. Mig og Ben kører direkte til fængslet. Vi er alligevel bare fængslet på tjeneste. Sæt mig, sæt mig. Hvad fuck laver ham der? Bare hvis jeg kan komme. Pak ham ned. Vi kører kode 2, hvis der er. Håber det giver ham bønband. Kør med? Nej, du kan fandme ikke køre med, Hellig. Du kan flyve med, hvis du vil. User was moved out of your channel. Du sagde ikke noget. Jo, det gør jeg. Nej. Jo.